Løbet begynder i Åre på Fyn, fortsætter ned over Langeland, derfra en tur over vandet via Langelandsbæltet. På landjorden igen går det over Lolland og Falster til Møn og videre til Næstved, for så ende i Køge. Vi fulgte et hold helt fra starten. Fredag morgen klokken 3. Han koordinerer svømmehalsaktiviteterne. Raid 450. Bliver skudt i gang med en 5 km lang løbetur rundt om Åre Idrætsskole. For kort tid siden stod holdet op efter kun 1,5 times søvn. De har trænet i månedsvis. De vil være det bedste danske hold. En drøm, der viser sig at blive svær at nå. Du kører bare på. Det er også fint at få løbet, mens man har friske ben. Holdet kommer tilbage som nummer 2. Svømning bliver første disciplin. De skal sammenlagt svømme 3 kilometer, og bagefter Godt med det! skal der klatres. Jeg skal bare berøre trækanten, Andreas. Ja, helt op. Alle skal helt op i toppen af det 26 meter høje klatretårn. Klokken 6:30 kommer Team Åre afsted som det andet hold. Men på vej fra Svendborg til Tåsinge bliver de overhalet. Holdet har gået meget af vejen. Jeg vil rende ind i løberknæ for lige at forebygge lidt. På vej til Langeland kommer rulleskotterne på. Efter godt 30 km på hjul ankommer de til næste checkpoint. Jeg begynder at komme lidt i benene. Det var en hård omgang, den her. Godt for rulleskotter, men noget pis, vi skal have løbesko på nu. Det værste, det er med knæ, det er altså godt, når vi skal gå. Klokken 14 ankommer holdet til næste disciplin. De er jo stadigvæk med at kæmpe om at vinde løbet. Nu må vi se, hvad Mettesen siger. Hvis det ikke holder dem, så kan de jo ikke gemme det. Team Åre er nu på en 4. plads med en time op til nummer 1. Jeg havde bare tænkt, at det var fedt, og jeg godt gider fortsætte. Så jeg synes, det er irriterende, hvis jeg skal gå ud, fordi det er ondt i mit knæ. Nu kan knæet i hvert fald få en pause. Turen går i kajak fra Langeland til Lolland over Langelandsbæltet. 11 timer Fyn og Langeland ligger nu bag holdet. Kroppen holder sig primært kørende på koncentreret energibarer og sportsvand. 2,5 timer senere er holdet i mål på Lolland. Det var hårdt. Det tog lige de sidste kræfter. Og for første gang er de begyndt at indse, at de kan blive nødt til at stoppe. Det er da alt for tidligt, det er jeg godt klar over, men altså, hvis man ikke kan løbe, så kan man jo ikke løbe. Holdet giver ikke op endnu. Foran dem en 20 km lang løbetur langs diget til Kramnitze Havn. Nej, det er ikke lige det, man har brug for lige nu. Det er jo svært at sige. Det er ligesom hende, der sætter grænsen for det. 7 timer senere, tæt på første skiftezone. Holdet har cyklet op igennem Lolland og roet i kajak det sidste stykke. Det er jo først på. Team Åre ser opgivende ud. Skal jeg melde, at I stopper, eller hvordan? Ja. Ja, det gør jeg. Mettes ben er blevet stift. Det er ikke fysisk muligt i hvert fald at gå videre. Så. Team Åre er ude af Raid 450. Og Team Åre er dermed ude, og det samme er 6 andre hold. Det betyder, at der nu kun er 6 hold tilbage. Vi fortsætter, hvor vi slap. Her kommer der en længer. I morges der var der stadig hold i gang nede i Knuthenborg, hvor de skulle klatre og så videre. Imens der var hold, der havde forladt Knuthenborg i nat. Efter Knuthenborg der skulle de så ud og cykle en lang etape op over Lolland og Falster, hvorefter de har sejlet i kajak over Grønsund. Den var kort. Der var ikke mange tag, der skulle tages, før man var drønet herover. Tracket en lang etape og så stod på rulleskøjter her til Møns Klint. Holdene skal rundt om Møns Klint i kajak. En ekstra stor udfordring for dem, der kom først om natten. Jamen, det går stille og roligt fremad. Det er jo den rigtige vej. Team Fusion ligger nummer 2. Cirka 4 timer efter det førende hold. Trætheden har meldt sig. Går så lidt? Ja. Kan du godt? Det gør vi i hvert fald. Holdet når frem til kajaketappen. Udmattelsen får dem til at miste overblikket. Alt går meget langsomt. Men vi fik at vide, at Jo, vi har derovre. Okay. Ja, nu hvad for helvede, og så fatter vi, har haft 8 med, og vi bruger 3 hver gang. Kajakken skal slæbes ned til vandet af en lille sti. Kan vi ikke blive enige om, vi ligger rigtig tæt? Prøv at ligge rigtig tæt. Hvis man slukker lyset, forstår man hendes bekymring.
Derude har vi kajakkerne, tror jeg. En time efter kommer Team Fusion i land. Han følger derude. Ja, lige det sidste her var der var faktisk rigtig okay. Det er meget godt. Det synes jeg ikke var skidt. Hey, rejs dig op. Rejs dig op og kig herover. Jeg synes, det var lidt sjovere tidligere. Nu skal kajakkerne op ad Møns Klints stejle trappe og bæres 1 kilometer. Rolig. Næste morgen er Team Fusion eneste danske hold afsted fra Møns Klint. Svenskerne holder hullet. Klokken er 12:30, og de er nu afsted på mountainbikes. Du skal lige være en omgang. Sådan der. Samtidig er Team Fusion i gang med at klatre over en nedlagt jernbanebro på Susåen. Det er fandme god stil, Ivar. Strømmen er kraftig, og der skal padles for at holde kanonen i ro. Men du kan ikke gå så langt, fordi du har mig med her. Ja. Alle mand skal op og ned igen. Det svenske førerhold Tito Enator Adventure skal nu de sidste 18 kilometer i kajak, inden de er i mål. Det første hold, det er det svenske hold, som har ført hele vejen. Vi venter stadigvæk på dem. De mangler 3 kilometer i kajaketappen, som er den sidste. Og så skal de så løbe herop og krydse målstregen. Og vi forventer stadigvæk, at de er i mål omkring kl. 10. Team Fusion er det eneste danske hold, der når mållinjen inden for tidsfristen. Og løbet stopper kl. 12, og så tager man så deres placering fra, hvor de er på ruten. Og så er det ligesom den vej, at de får deres placering. Klokken 12 minutter over 10 ankommer vinderne med 450 kilometer lagt bag sig. Det er helt fantastisk, at du er med til 72. How much sleep did you get? How much? 1.5? No, 1.5. I think. Are you tired? No, I'm tired, yes. What about your legs, arms, whatever? I think they are very okay. Could you take 450 more? 450 more. Yeah, probably. Svenskerne, de har fortjent det hele vejen. De har taget os på det forkerte ben. Vi har haft svært ved at komme frem med deres udstyr, fordi de havde deres forreste løb, og alle de andre lå nede bagved. De er stukket af fra det hele. Altså, der var slet ingen tvivl om, det var dem. Jeg ved ikke, hvor Fusion har fået kraften til at indhente dem.